Hej. Vi har lavet et spil, som hedder Diamat. Og, Det er det her spil. og det går så ud på, man kan sammenligne det lidt med et almindeligt brætspil. For eksempel Besserwisser, hvor du starter hernede i højre hjørne. Og så har du en almindelig terning. Og hvis du for eksempel slår 2 her, så lander du på noget her. For hver firkant, der er sådan en lille tegning på, så trækker vi et spørgsmål, som du skal svare på. Selvfølgelig omhandler det matematik. Og hvis du svarer rigtigt, får du lov til at blive. Hvis du svarer forkert, så går du tilbage igen. Og man spiller i alle 3 runder. Og den, som skal svare, er ikke den, der skal trække. Den, som skal svare, er ikke den, der skal trække spørgsmålet. Nej, for så kan vedkommende se spørgsmålet, der svaret ligger på samme papir. Ja. Ja. Easy peasy.